Jeg er her fra København. Det her det er Esbens hus. Lad os lade mig hjemme. Jeg kommer ind og interviewe dig. Selvfølgelig. Nu skal vi til at interviewe Esben. Hvordan blev du kriminel? Jeg blev kriminel, fordi at, jeg havde mig og mine venner. Vi gik bare rundt på gaden og sådan noget. Vi havde ikke noget at lave. Og så førte det ene til det andet, og så lige pludselig så manglede vi noget at lave, og så gik vi ned og røvede Netto, og så udviklede det sig bare stille og roligt og sådan noget. Hvordan er dine levevilkår som kriminel? Hvordan min leveforhold er som kriminel? Jo, de er fine. Jeg har det måske ikke så godt. Jeg har måske lidt problemer, men jeg ved ikke. Det er sådan, det er jo. Jeg er nødt til at stjæle for... Ellers skal jeg ikke tjene penge. Hvad er kriminalitet så? Om kriminalitet betaler sig? Altså, jeg synes bare, det er fint at komme i fængsel. Det er som en ferie for mig. Der er bedre værelser. Der er mad. Jeg kan dyrke motion, så det... Fængsel er sgu intet problem. Bruger du nogen forklædning? Ja, jeg har en god forklædning. Må vi se den? Ja, jeg må godt se min forklædning. Så er jeg klar. Hello! Tak for interviewet. Hvad så? Vi står her i København og skal til at interviewe Bjarke Jensen. Kan vi komme ind? Ja. Jeg har så Bjarke Jensen, tidligere kriminel. Nu skal vi høre lidt om, hvad han synes. Jeg er på samfundet, der mere kommer på rette spor. Ja, først så kom jeg 2 år på anstalten, og så bagefter sagde jeg til mig, at jeg skulle have en masse fritidsaktiviteter. Og så kom jeg til at spille curling og gejl. Levevilkår nu, inden du var kriminel. Jeg fik et job, og så med de penge, jeg fik for det job, købte jeg en lejlighed, og det er rigtig rart at være kommet videre fra det kriminalitet. Nogle konsekvenser ved at være kriminel. Der var nogle konsekvenser, så kriminaliteten, det betaler sig ikke. Har du nogen forklædning? Ja! Må vi se den? Ja! Hvordan kom du rundt? Tak for interviewet. Hvad så det?